Så er vi klar med et indslag fra den 8. juli 1963. Dengang der var noget, der hed mandagsvisit. Mandagsvisitten. I aften er vi taget på vores mandagsvisit på en af de gamle Drivevejes studekroer, nemlig Ølufvad Kro, der ligger her på Hovedvej 11, cirka 10 km øst for Varde. Og vi sidder herinde i den gamle krostue på vægbænken sammen med forfatteren Salmon Frifeldt. Og Frifeldt, krostuen her, har jo efter beskrivelserne ikke ændret sig ret meget fra de store studedrivers tid. Nej, den er vel nok på det nærmeste omtrent som dengang. Ja, det vil sige, langbordet og bilæggeren er desværre forsvundet, men den faste vægbænk, som vi sidder på, den har studedriverne for over 100 år siden slet blankt med deres bukser bag. Det giver alligevel sådan en stemning herinde i krostuen, når man er sådan på en vis måde føler sig i kontakt med alle de forne slægter og skæbner, der er gået her igennem denne gamle krostue. Ja, nu ser vi her, at krostuen ikke har ændret sig ret meget, men her på væggen der hænger der et billede, der står på vej til markedet. Og det giver jo et billede af, hvordan vejene, der gik ned gennem Jylland, og specielt herovre på vestkysten, hvordan de har ændret sig. Det har de. Det er jo det ejendommelige, at på langs ned igennem det jyske land, der går nogle ældgamle vejruter. Den midtjyske hervej er jo selv blevet kendt, fordi den havde sin glimrende historieskriver i Hugo Mathisen, og dygtige turistfolk havde taget det historiske op og gjorde det til en seværdighed. Ikke ret mange derimod ved, at den vestjyske hervej er mindst lige så gammel som den midtjyske. Her ned igennem det jyske land er disse veje, eller rettere vejruter, slidt fra alders tid. Hvor langt tilbage i tiden aner ingen, men det er jo tydeligt nok oldtidsveje. Det fortæller os gravhøjene, helligstederne, meget mere som ligger langs med de gamle veje. Og her langs disse gamle vejruter eller vejspor kom ganske naturligt med tiden herberger eller kroer. Færdslen kom først, siden kom kroerne og blev bygget her i nærheden, hvor færdslen gik. En krostal eller krolade blev bygget med porten gaben ud mod vejen, tit så nær ind på vejen, så vejen måtte slå et bud ud til siden for at komme udenom. Og her i disse gamle herberger, her gled så færdslen igennem disse mange 100 år. Disse gamle herberger eller kroer har haft deres plads her. De som særligt slid vejene og var typisk for disse kroer, det var jo studedrifterne, der har gået her igennem mange 100 år. Vi kan endnu ikke rede ud, hvornår de første studedrifter er gået imod syd. Vi må mindst tilbage til vikingetiden. Og i årene derefter, århundreder derefter, er disse studedrifter så fortsat godt. Det var det jyske lands overskud af kraft og grøde, fortætte de tunge studekropper, der drives sønderud for at sælges på de store markeder, der sønderude, husum Itzehoe, eller endnu længere nedad i det tyske. Disse mange studedrifter, der gik derved forårstid og efterårstid, gav liv og spænding over vejene, og liv og spænding og fortjeneste til studekroerne, og gav grundlag for, både for renæssancetidens
borger og for borgerskabets velstand, ja, og for bøndernes sliden sig igennem. Frifeldt, disse krofolk, værtsfolkene, det var jo specielle typer og personligheder. Det var det ganske sikkert, det måtte de jo blive. Det skulle jo således som gamle Christen Rieber her fortalte mig for nu godt 30 år siden. Som han sagde, ja, hvad, vi skal jo lære at sige en sag fra mere end en. Se, jo, det forstår sig. Han var nødt til at kunne se en sag fra lige så mange sider, som der var gæster i krogstuen. Og jeg mindes gamle Ankersen derude fra Immervad Krog derude i Sønderjylland. Han sagde på sin djerve sønderjyske måde, ja, se, en krogmand, han skal jo være øje til måde. Men han skal da først og fremmest passe sig selv. Og det tror jeg også nok, at mange af studekrogernes værtsfolk, de forstod. Men samtidig, så var de også værtsfolk, således at handelsfolkene og driverne altid var glade for at søge ind i den bestemte krog, hvor de nu havde tilhold. Og da jeg i sin tid samlede stof til min bog af Jyske Vej sønderud, det tog adskillige år, der havde jeg det held at snakke med flere af disse gamle, der som unge knøser havde været med som driver sønderud. Og de havde hver især, det var det morsomme at lægge mærke til, hver især havde de bestemte studekroger, som de fremhævede som særlig gode. Jeg husker således, der var en af de gamle drivere, der udtalte det således, jo, Ølvejkrog, det var en rå kvarter og god madsdag. Og Stine, hun forstod at holde justits og hende folk. Og hun forlangte, at han skulle komme ind og hjemvej og fortælle, hvordan det var gavn. Og det var et godt sted at komme ind, for maden var billig, og det betød noget for studedriverne. Udad, der fik de kosten gratis, men hjemad, der skulle de koste sig selv, så der galt det om at få det billigst muligt. Nu efter de lange dagsrejser, og de kom her og skulle hvile ud på krogerne, så rørte der sig et specielt liv herinde i krogstuen. Det gjorde det. Det må have været morsomt at være med i og se alle de mange forskellige folk og mennesketyper, ja, og menneskeskæbner. Handelsfolk af alle slags og drivere nordvejs fra mange forskellige ejendommelige typer. Og godt folk og kjeldtringpak og landevejsbosser. Alle de menneskeskæbner, der igennem årene er skyllet igennem denne gamle krogstue, hvor vi sidder i dag. Det er slet ikke til at forestille sig. Der var stof til mange romaner, om bare man kendte dem. Og værtsfolkene, ja, det har vi nu nævnt flere gange. Der var det, de gamle drivere altid kom tilbage til, de der plejede at logere her i Ølvvad Krog. Stine, hun var nu sådan en grumkurn. Hendes mand, han var handelsmand, og han var ude på handelen. Og så var der staldkarlen Anders. Han var skrab på sit felt. Han havde været trankonstabel i 64. Han havde sin lange sabel hængende ind over sengen, og han var ikke god at bides med, når han var i det humør. Der fortalte således, at en gang der kom der en tysker med 20 heste i et kobbel, som han uden videre bandt ind i krogstaden. Men da staldkarlen Anders opdagede, at det var en tysker, så var han knap så rede til at være gæstfri. Og det ene ord tog det andet, og så sagde Anders, vil du så komme her raus, din forbandede tysker, for ellers skal jeg. Og så viste han sablen, der hængte derinde over hans seng, og tyskeren måtte enten han sang eller pip, måtte han ud med sine 20 heste. Men så kom Stine ud på trappestenen med næverne i siderne, og så begyndte hun at snakke tysk. Og så måtte selv Anders staldkarl neje sig.
og måtte afsted bare efter tyskerne og bede om godt vejr, så blev de 20 heste igen stallet ind i kronen. Jo, der er sket meget her. Sig mig engang af Christen Riber, som er... Var det 200 tønder land, der hørte til kronen her? Ja, 200 tønder land. Det var en gård, som bedstefar havde købt ind til den oprindelige. Og skal vi så slutte af med Stines afskedshilsen. Siger nu, kom godt afsted, og kom så her ind og hjemmevej og fortæl os, hvordan det går.